Hej, jeg hedder Jens Jacobsen. Og jeg hedder Peter Jacobsen. Velkommen til Jacobsens malerfirma, gulve, gardiner og farver. Vi er en familievirksomhed, som er vokset op med farver i blodet. Vi ved, hvad nye farver på væggene og nye gulve og nye gardiner kan gøre for dine omgivelser. Vores firma er delt op i 4 kasser. Vi har et malerfirma, som har stor erfaring inden for malerarbejde. Vi har en gulvafdeling, som udfører alt i gulvbelægning og gulvslibning. Vi har en gardinafdeling, hvor vi både syr og monterer, og hvor vi har vores eget gardinværksted. Og så har vi vores farveafdeling, hvor vi har en butik, der sælger alt inden for maling, gardiner og gulve. Til daglig udfører vi opgaver for vores kunder overalt på Fyn. Vores kunder kan være alt lige fra Fogh Olsen til det private firma og til det offentlige. Hos os er der ingen opgaver, der er for små, og vi kommer gerne ud og besøger dig og giver dig et rigtig godt tilbud. I vores malerfirma udfører vi alt malerarbejde både ude og inde. Indvendigt går vi meget op i, at kunden får en god oplevelse, hvad angår farver og idéer, og vægbeklædning går vi også meget op i, da vi har vores egen udvalg af tapeter. Vi udfører alt malerarbejde indendørs, lige fra spartelarbejde, opsætning af væv og tapet, samt malerarbejde. Vi blander selv farverne, så vi er sikre på, at kunderne får den rigtige farve nøjagtigt til deres hjem. Udvendigt har vi et stort udvalg af farver og idéer til, hvordan din facade skal se ud. Når vi skal ud og male din facade, sørger vi for at bruge de rigtige produkter, der gør, at den kan ånde og holde sig flot i mange år. På jacobsensfarver.dk kan du se mere om, hvad vi kan tilbyde inden for malerarbejde, gulve, gardiner og farver. Vi glæder os til at høre fra dig.